Hej. Emnet for den her video er tøj til overkroppen om sommeren. Og det jeg vil kigge her på er sådan forskellige muligheder af hvad man kan overveje for ligesom at have noget som er let, svedtransporterende, behageligt at have på, men også kan beskytte sig i en måde mod solen. Så giver en sådan en fleksibilitet til, at det måske er lidt køligt om morgenen, man har det på, det giver lidt varme. Men stadigvæk når man kommer længere op på dagen, giver det god beskyttelse mod solen, giver noget åndbarhed, det kan komme af med noget sved og så videre. Jeg har taget 4 forskellige bluser med, jeg bruger. Generelt så kan jeg godt lide trøjer med hætte. Det er ikke alle de ting, jeg viser i dag, der har det, men det kan give en god beskyttelse af nakken herom. Jeg kan selvfølgelig også godt bruge solcreme, men jeg har en tendens til at blive ret smattet og slimet og sidder i tøjet og sådan noget, synes jeg i hvert fald personligt, når man går og sveder meget undervejs. Så det kan jeg egentlig bedst lide at prøve på at undgå så meget som muligt at bruge solcreme. Den første trøje her, jeg har taget på, er en icebreaker. Cool Light, det er deres sådan merino blandingsprodukt, hvor de putter noget tencel i, som det hedder, altså et naturmateriale, som også har nogle gode svedtransporterende egenskaber. En ret tynd type stof, det her 125 gram per kvadratmeter, så det er sådan noget af det tyndere, man finder i de her merino uls blandinger. Det giver nogle store fordele. De her blandingsprodukter, de giver noget bedre åndbarhed, noget bedre styrke, og du kan også væve det typisk lidt tyndere end ren merino uld. Og giver altså primært noget bedre holdbarhed også, end hvad tynd merino uld vil have. Det er ret uholdbart, når du går med rygsæk på specielt. Har altså nogle fine tommeltotts-stropper her, som jeg godt kan lide. Det er dejligt om morgenen. Kan sådan set også, hvis det er meget solrigt, give noget beskyttelse af hånden her. Har hætte, som sagt, som går op og beskytter her om i nakken. Typisk, når jeg bruger hætte her, så vil jeg lige have en kasket på her, som tager øverst af panden og hovedet og sådan noget, så giver der skygge her, så man lidt bedre kan se, og så en hætte herom for at beskytte nakken herom, når det rigtig er varmt. Men altså, gode ærmeafslutninger her, fint materiale, dejligt behageligt, god hætte, sådan en god længde, sidder sådan relativt tæt, men ikke sådan helt slimfedt, kan man sige. Så det var det første bud. Den vejer 220 gram for en størrelse small, som jeg bruger. Sådan en lille smule tung, i hvert fald i forhold til mange andre ting, jeg bruger. Men stadigvæk noget, hvis du bruger den hele dagen, så giver den ret god værdi for de her gram her, man nu tager med. Næste trøje her, det er en smart wool i deres sportsserie, som vi kalder det. Det er også igen merino mix blanding. De putter også noget tencel i det her, sådan omkring 50% af hver. En lille smule tyndere i stoffet, end den foregående icebreaker viser. Det her det er faktisk kvindeudgaven, fordi herreudgaven laves ikke. Den er helt tynde, 120 gram. Per kvadratmeter, men kun 150 gram per kvadratmeter. Jeg vil egentlig helst have den helt tynde her. Så det er en kvindeudgave, en størrelse medium, jeg bruger normalt small. Var omkring 140 gram, så altså noget lettere end den, jeg viste lige før icebreaker, som var de her 220 gram, og også lidt tyndere, lidt mere sådan åndbar, lidt mere sådan rigtig soltrøje, kan man sige. Den anden gør sig også rigtig fint, selvom det er rigtig varmt. Endnu mere simpelt, der er altså ikke ærme loops hernede. Det er sådan lidt, om man har lyst til det eller ej. Jeg synes egentlig også, det fungerer fint ud. Sådan lidt mere luftig i det, og også lidt mere luftig hætte heroppe, som giver god ventilation herinde bag ved nakken her, men stadigvæk god beskyttelse her generelt. Eneste jeg mangler måske var, at den var en lidt lysere farve, fordi jo mørkere det bliver i farven, jo mere absorberer det solen, og jo varmere bliver det, men jeg synes faktisk ikke, det gør så meget med den her. Det er stadigvæk sådan noget relativt til at kapere det her varme noget her. Rigtig, rigtig fin trøje, rigtig let. God at have som sådan en sovetrøje, faktisk også bruger jeg den tit til, hvis det ikke er så solrigt, så kan jeg den her med til at have den, jeg sover i, og så have den som muligt ekstra lag i løbet af dagen. Men rigtig, rigtig velfungerende til det. Næste sådan overkrops solbeskyttende trøje, jeg har taget med her, er en skjorte fra det lille japanske mærke Yamato Mishi, som laver sådan en special letvægtsgrej. Den vejer lige omkring 100 gram, meget let for en skjorte, normalt vejer de fra 200 gram op efter, sådan rigtig fint. Vægtmæssigt virkelig god åndbarhed. Det her stof her, det er sådan noget helt tyndt, men ikke sådan, det bare lige falder fra hinanden. God åndbarhed, men den giver også noget vindbeskyttelse, så jeg bruger den faktisk tit i den dobbelt version, at jeg kan bruge den som yderste sådan vindbeskyttende, lidt ligesom en vindjakke. Den er ikke helt så vindtæt, fordi du ikke har lynlås her med knapper, men den fungerer faktisk ret godt, hvis det er lidt varmt til at tage det meste af vinden. Så kan jeg så bruge den alene, hvis det er rigtig, rigtig varmt til solbeskyttelse og sådan til lag der.
Og så er den også ret fin til rejsebrug, kan man sige. Hvis man er på vandretur, hvor man måske har nogle rejsedage eller nogle bydage ind imellem, er det fint at have sådan en skjorte, som er sådan lidt finere end normal vandretøj, kan man sige. Så den har sådan en fin dobbeltfunktion der også. Rigtig velfungerende, god åndbarhed, god pasform, de her forskellige ting, man nu leder efter i produkt, kan desværre ikke fås andre steder end direkte fra deres hjemmeside, og det er langt fra altid, at de har de her produkter på lager tilgængeligt, så man skal sådan lidt, hvis det er den vej, man vil, vente på, at de kommer. Men generelt, nu er jeg ved at have en del for det her firma efterhånden, både trøjer og bukser og andre ting. Virkelig, virkelig høj kvalitet, lækkert, dejligt design og virkelig gode, gennemtænkte materialevalg, som fungerer rigtig godt. Sidst jeg skal kigge på, at jeg har lidt samme som det her, men måske endda endnu flere funktioner end blot at være soltrøje, kan man sige. Sidste skud på stammen, eller det er faktisk den, jeg har haft længst tid, men det er OMM Breeze Hood, som er fra det lille engelske mærke OMM, som er en softshell, kan man sige. Det er en ydre trøje, som er sådan ret vindafvisende, altså fungerer ligesom en vindjakke, men det er sådan et strakt materiale her, som kan strække sig, og som er meget mere behagelig end de her klassiske vindløbejakker, man kender i nylon. Den kan man sagtens have på tættest på kroppen, og så det som eneste lag. Har igen sådan nogle tommelfinger loops her, som fungerer ret godt, både når man bruger den som vindtrøje for at give noget beskyttelse her, men også når man bruger den som soltrøje alene for at give noget beskyttelse mod solen. Og åndbarheden er så stor eller så høj i stoffet, at det ikke bliver ubehageligt, selvom det er ret varmt at have den på. Den er så kan sagtens ventilere, men stadigvæk holde vinden ret godt ude, når man bruger den som soltrøje. Så det egentlig bruger rigtig, rigtig meget både til vandring og løb egentlig, fordi det er et fint hybridprodukt, der både kan noget af det, som en vindjakke kan, altså blokere vinden, men stadigvæk har så god åndbarhed og føles så behagelig på kroppen, at man kan bruge den alene som soltrøje eller bare som ekstra lag i ens lag på lag system her. Så det er et rigtig fint multiprodukt, som vejer de her lige omkring 100 gram i min størrelse small. Så er det også noget, der er ret let i forhold til, hvor meget brug du kan få af den. Så det var lidt om de her fire forskellige typer ting til overkroppen. Typisk vil jeg have enten den her Yamato Mishi UL shirt her, eller den her med, lidt afhængig af, om det er mest bare en vandretur, eller der også er noget kulturtur i den. Så vil jeg have den her med. Hvis det kun er vandretur, så vil jeg have den her med, som er lidt mere sådan sportsagtig. Og så kommer der lidt an på, hvor varmt det er og så videre, om jeg vil have den her helt tynde smart wool 120 gram per meter trøje her med, eller om jeg vil have den lidt tykkere icebreaker her. Den her den er lidt bedre, hvis det bare er sådan en lille smule koldere, og det sådan er en trøje og indgår i en del af et lag på lag system, fordi den har de her thumb loops og en lille smule tykkere i det. Og den her den er rigtig god, både som rigtig sun hoodie, når det er rigtig varmt, men også til at have med som ekstra ret let trøje på de her 140 gram til lejr og brug til at sove i, og specielt for ligesom at beskytte ens kylt eller sovepose mod sved, og sådan altså give lidt mere komfort der i lejren. Så det er sådan fire bud på, hvad man kunne overveje i forhold til at have noget med, der beskytter overkroppen, både mod sol, giver lidt isolering og noget god svedtransport. Også to af dem her, som har det her multifunktionsbrug, I både kan bruges som solbeskyttelse, men også til vindbeskyttelse, så man kan have færre produkter med, og nogle med, som kan lidt flere forskellige ting. Så typisk vil jeg have en af hver med på tur, kan man sige. Så vil jeg have et mellemlag med af en eller anden art, og det kommer an på, hvor koldt eller varmt det er, men enten en sådan åben fleece-type Alpha Direct, eller hvis det er koldere, vil jeg have sådan de steder fiber eller dunjakke med. Og så er det egentlig det, og nogle gange vil jeg måske have to af de her lettere trøjer med her. Det er sådan lidt afhængigt af, hvad type tur der er. Håber, I kan bruge det noget. Endelig stille spørgsmål. Jeg skal nok linke til de her produkter nede i beskrivelsen af videoen.